Ah, det er en lussing. Giv mig en lussing. Ja. Ej, endnu hun. Silly mor. Nej. For Streetbill er du bare en praktikant. Men for Dingofar er du smukkere end den smukkeste diamant. Så hvad siger du? Skal vi ride væk på en elefant? Og før vi løber tør for tid, vil du så erklære din kærlighed til mig og tage en bid? Nej. Det tror jeg ikke, vi skal. Det vil du ikke? Nej.